Du er logget ind på din Moodle-bruger. Her vælger du den tekst, som din underviser har lagt op. Du klikker videre ind på teksten. Du vil komme videre ind på et resumé af teksten og forsøge at klikke på fuldtekst-versionen i højre side. Her finder du ud af, at du ikke har adgang til den fulde tekst. Du bliver derfor nødt til at finde teksten et andet sted. Husk derfor navnet på databasen samt tekstens titel. Gå derefter ind på www.aub.aau.dk og log ind via fjernadgang, som du tidligere er blevet vist. Herefter kommer du ind på databaselisten, og her kan du finde den database, som teksten var blevet lagt op i. Når du kommer videre ind på databasen, så tjek, at du er logget ind. Det kan du gøre øverst på siden. Dernæst så skriver du tekstens titel i søgefeltet. Når teksten er blevet fundet, så klikker du på fuldtekst-versionen. Og du vil nu få adgang til den fulde tekst. Rigtig god læselyst.